Det er noget, der ikke kan spare lang tid. Kom nu, Chris. Vi er på nu. Kom nu. Derovre der har vi Kirstens Express. Kirsten Express. Hvad vil du gøre? Hvad vil du gerne bestille hos Kirsten? Chris han vil gerne bestille. Jeg kender en, som godt kan lide noget Skinke Express. Skinke Expressen. Det er Han tager tilløb. Han tager tilløb. Kom nu, Chris. Tilløb. Kom nu. Det hedder Ann og Jan. Skynd dig over, så Cut. går vi. Og så tager vi på... Ann og Jan. Ja, som var lidt til en frankfurter. Ja, så går vi. Du kan da bestille sådan noget. Gå og bestil. Okay. Han skal gå derhen og lige. Nej, han vil gerne have sådan. Chris. Må vi høre, hvad... Hun vil ikke betale dig, eller hvad? Hun vil ikke betale dig. Nej, det gad hun ikke. Nej, det gør hun Jeg ikke. ved ikke, hvad du siger for hende. Ej, jeg glemte at sige uden. Jeg hader spiller. Nej. Har du fået den? Ass, Jack. Har du fået den? Ass, Jack.